Okay, her har vi en typisk parkering. Altså, typisk politiparkering. Men det er også fordi, vi har så mange gode shawarma-butikker her i nærheden. Så politiet, de har det bare med lige at smide slæden der, hvor det passer dem. Så bliver man lidt træt af sine egne parkeringsbøder. Måske man skulle prøve at finde dem og sige, at de har taget min plads. Jeg er ikke sikker på, at de har humor. Okay, så kommer de der med mad. Så de skulle altså noget vigtigt. Ikke? Det er da fedt nok. Men det er også svært at få en parkeringsplads i byen. Ja, så kan vi lige så godt tage den over hele vejen over pladsen jo. Der er ingen grund til at holde færdselsreglerne.